tid. Ja, jeg skal slå igennem den, ikke så sikkert, at jeg ikke kan se det her. Det er klart. Ja, og jeg får at vide, at vi starter nu. Jeg vil godt starte med at byde dig rigtig hjertelig velkommen. Søren Abildgaard, du er aftens gæst i programmet Markante Profiler. Ja. Du er direktør for TDR Kommunikation, Kundeservice og for HR, som jeg godt ved, står for Human Resource. Er det ikke rigtigt? Men du har din egen lidt sjove forkortelse. Hvad er det, du plejer at sige, det står for? Det er noget, vi ikke normalt snakker om, men... Det forstår jeg, men jeg tror godt, du vil løfte sløret. Det er noget, der står for hans egne regine. Det er mit ord. Det er mig, der stemmer det. Ja, det er. Jamen, godt så. Der skete noget interessant for ikke så forfærdeligt længe siden, nemlig at I købte nogle gamle slagterforretninger for at indrette telebutikker. Og i den forbindelse, der har I udgivet en lille folder på overskriften Kød og Kommunikation. Ja. At den skabte så stor forargelse ude i befolkningen? Jamen det er jo ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg ved. Jeg har jo set det nu her. Efterfølgende kan jeg nok se det, men vi havde, han ved det ikke endnu, men altså, man er her ikke længere efter det. Det var faktisk en strategi, det gik ikke, det kan jeg nok se nu. Vi har mange kødskandaler, vi har nok set, at vi kan ikke kommunikere med kødet længere. Anders Rantorff har snakket meget om, at vi kommunikerer med kødet. Men det kan vi ikke gøre. Tror du, det kunne noget at gøre med de billeder, du havde bragt dig selv den for dig? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Godt, så. For det var jo meget små udsnit, vil jeg sige, af noget flæskesvær, der sad herovre. Så der var ikke sådan, nej, det tror jeg ikke. Nå, jamen, så er der ingen grund til at bruge mere af det. Jeg vil holde dig fast på en af de ting, du sagde ved sidste årsskifte. Ja. 2006-2007, der udtalte du, at en af de ting, du ville sikkert få gjort noget ved i 2007, det var bogen. Ja. Hvorfor er det, at du egentlig ikke har haft succes med at få den fjernet? Jamen, det er der mange gode årsager til, og vi har haft op på mange øre. Det er mest svenskerne, vil jeg sige. Men du havde et bud på, at du gerne ville sætte i stedet for den bogen. Jo, det er rigtigt. Vi havde noget med, at vi ville gerne have noget kvæg ind. Det kommer tilbage til det kødet, eller hvad, som lige kunne stå her og så gå til sit. Det var for, og det var Jan Anders Rantorff, som